Goddag alle sammen, og hjertelig velkommen tilbage til noget mere Battlefield Hardline. Sådan, kan jeg få det hoste? Det kan han altså ikke. Har vi fået nogle gode nye våben her? Lad os lige kigge her. Secondary AKM. Jeg tror altså, jeg tager min UMP her. For jeg synes, den er meget nemmere at holde. Den anden, den flyver bare så højt op. Det kan godt være, den skader mere den anden. Jeg kan sgu bedre lide den her, altså. Så skal vi altså bare videre her, hvis I ikke har set sidste episode, så vil jeg anbefale at gøre det. Men vi skal have fat i en eller anden, men der er en politimand her. Og jeg ved ikke, om han er med dem, eller ikke er med dem, eller han er med os, og han bare nakker dem. Eller snyder dem. Gør det sådan her. Man kan anholde dem og sådan noget, men det for jeg synes ikke, fungerer så er det godt. Hvor fanden er det, vi skal hen? Downstairs? Fuck, det var tæt på. Fuck, man, det er også bare hurtigt, mand. Jeg ved ikke, hvad jeg skal. Altså, det er jo det, der er det svære. Altså, den siger jo ikke noget, man skal bare følge efter ham der. Hvor er han hen? Jeg nakker bare hele bunden nu. Nu gider jeg kraftedme ikke mere med dem. Vi gør det bare på den gode gammeldags måde, du. Vi gør det sådan her. Scanner vi kraftedme hele bunden, du. Sådan der, og så gør vi lige sådan der. Så gør vi sådan der. Sådan der. Sådan der. Gå ind i safe her. Vi tager ham der. Op til. Går vi ud og kigger. Er der nogen? De er altså omflygte, fordi det er nogle pøses. Kom nu, mand. Åh, man kan gå dernede, mand. Hvor fanden så vi ikke det? Det er måske dernede. Det er måske dernede, vi bare skulle have gået. Goddammit, nogle pusses. Åh, det var sgu da det, hun sagde, mand. Men jeg håber, at I skal nyde det, altså, for det er sgu da meget nice, altså, med skraldespanden og det hele. Skraldeposer er det så. Skraldeposer er det. Hej, hej. Det er altså lidt bugget, det der. Åh, jeg er så træt ud der på facecam. Jeg kommer til at kigge derovre, men det er fordi, at jeg føler, at der sidder en der. De kigger ind, sådan på en måde ind i mig selv, ikke? Hold da kæft, der er et par skærme der. Det er jo sådan, vi skal have det, ikke? Hold da kæft, der er sgu da noget marihuana der. And there started. The little pussy. Hvor skal vi hen? Vi skal derind. Det går altså ikke med alle de planter der. Det er pisse usundt af det. Kom også ham der, ham kan vi altså ikke lide. Var lidt tryk på G. Men de skal godt tage nogle af dem. Ej, så skal vi ned. Han bliver undersøgende, ham der. Han tænker, hvad fanden sker der, mand?
Ej, for helvede, mand. Du kommer alle sammen. Der er 20 guys. 20 guys down over her. Overstairs. Upstairs. Nakker vi bare hele bundet, eller hvad? Jeg synes, det er hyggeligt at gå og sådan nakke dem. Og så bunch of weed. Right there. Kæft, jeg tror, vi tjener gode point på det her. Vi er også bare eksperter, så det er sgu nice nok. Jeg tror, de står deroppe, de der pusses der. Fandme også, altså, det er jo sgu da ulækkert sted, det her. Det er også der, hvor de hoster, mand. Står de bare og smoker den, mand. Jeg skal altså lige holde øje her, hvad fanden der sker. Hvis vi lige prøver at gå herned her. Så kan vi lige stå lige og holde øje. Så nu går han kraftedme, mand. Nu er det kraftedme nu. Hvis vi lige venter lidt, så holder vi, så trykker vi på G, så står han helt stille. Så anholder vi ham, mand. Hvor vi 250, tror jeg. Meget fedt, man kan det der. Så, nu går det galt. Put your gun down. Man, drop the goddamn gun. Nick, let's just talk about it. Nick, I'm following those ship packs in the van. Negative. Do not engage them, Nick. Find out where they're going. What the hell was that? Nothing. Nothing to worry about. Han er pusse her der. Fuck. No. You can't arrest me. We're both dead. Shit. Come on, Mendoza. Det kræft, fuck, man. I see fire. Jeg skal have en anden våben her. Skal den her vej, vi kan komme den vej. Vi vil gå ikke på den vej. Og vi skal lige have noget loot her. Nå, den der. Hvor fanden skal vi hen? Åben scanner. Hvad fanden er det for noget lort at sige? Vi skal sådan her vej, tror jeg. Hvor er det, vi skal ud hen? Skal vi op der? Vi skal ud her. Pussy, han er, mand. Det er sgu ikke i orden, altså. There's everything on this, man. 800 bucks of something. Ej, nu stopper I af, ikke? Kom så med det der spil. Vi skal i gang nu. Vi er on fire, mand. Kom så. I can feel the adrenaline. Okay, det var den her vej. Godt så. Fuck, det er jo nogle af de baner, vi kender fra online. Skal vi lave sneemode eller hvad? Vi skal have den der larm der, så får vi have her mange monies, eller vi får point. Og vi elsker point. Vi er tosset med point. Jeg kan alligevel ikke høre, at jeg går forbi dem, fordi der er så meget larm. Okay.
tror, vi skal ind der, men vi gør lige noget her. Holder lige øje med ham der, så anholder vi ham. Sådan der. Jeg ved ikke, hvad fanden det der ansigt, der viser på det der tegn-ting. det giver 1000, mand. Det giver vist åbenbart rimelig meget. Vi har den der cross-ting der. Meget fedt, hans jakke også sådan rigtig våd og sådan noget. Det var fedt, hvis den bare var sådan knæstør. Where are we going? Vi skal finde hende der Kai der. That fucking pussy, man. Du skal ikke anholde ham, mand. Får du sgu ikke noget ud af. Jeg tror, vi skal højere op. Så nu er de kræfter med efter mig, mand. Et eller andet sted herover, som så lige er herover. Tager så ham her først. Det var tæt på det der. Jeg tror også, vi skal højere op, du. Hvor fanden skal vi hen? Vi skal heller en lortested hen. Og hvad er ham der bøsen hen, man? Nøjere, man. Tror også, skal vi ned her? Hvor fanden skal vi hen, man? Noget, hvor jeg, det er sådan noget, jeg hader. I hate no shit. Nå, måske skal vi helt ned i bunden. For satan. Hvad er ham den anden? No. Hey, I don't suppose backup's coming, is it? Sorry. Thanks to you, I'm off the books. No, you really think I'm the only dirty cop in this town? Nope. But you're the only one I caught. Shout. Come on, sir. Nøjeren. Den rullende ting. Hvad er der så derovre? Nick, Jolo Roboto. That's Nilsson's store. It's got plenty of customers. Jeg ramte ham sgu der, mand. Way ahead of you, man. I need you here now, Nick. Oh my god, kom nu! God damn it! Åh, satan! Det kan godt gøres bedre, det er spændt på at se, hvor vi skal starte fra. Jeg hader sådan nogle, der bare ikke laver nogle ordentlige checkpoints. Okay, det var ikke så slemt. Det var dumt, det der. Jeg vil fjerne min telefon.
så er vi klar. Nick, Jolo Roboto. That's Nilt's store. It's got plenty of customers. Altså rigtig dårligt så. Way ahead of you, man. Jeg fik sgu da nakket hele den bund, du. Må være højere op, så. Der er også hun længere nede. Hun er nok igen. Sorry for min hoste. More of Nelson's guys are coming. We might need him to get out of here. Hear that, Nick? You might need me. Nå, guys, jeg tror desværre, at vi bliver nødt til at stoppe, fordi at det er et rimelig godt sted at stoppe, fordi det bliver spændende og sådan noget næste episode. Så jeg vil sige tusind tak, fordi I så med her på den her episode her. Håber, du har nydt den, og ja, så ses vi næste episode. Kan vi få 20 likes? Det ved jeg ikke. Vi ses. Der. Hej hej.